Så vi begynder stille og roligt at få nogle folk ind. Jeg tænker, vi giver lige folk et par minutter, og så starter vi stille og roligt med oplæg omkring maskinforordningen. Og ja, spørgsmål undervejs, stikker jeg lappen i vejret, så tager vi dem, som de kommer. Godt. Jeg tænker stille og roligt, vi ruller i gang. Mit navn er David. Jeg vil dele min skærm, og så skal vi høre en lille smule om maskinforordningen i den kommende maskinforordning, som erstatning for det eksisterende maskindirektiv. Og jeg deler min skærm nu. Se om den kommer i præsentationsmode her. Godt. Og vi skal høre om maskinforordningen, men vi skal også høre en lille smule om det, der hedder Cyber Resilience Act, og det, der hedder NIS2 i dag. Og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, at de hænger selvfølgelig uløseligt sammen, de forskellige. Og som jeg sagde før, så er spørgsmål, kommentarer osv. Meget velkommen undervejs, og jeg reagerer ved at stikke lappen i vejret. Jeg hedder som sagt David, og jeg har tidligere været både teknisk IT-sikkerhedschef, altså CISO, men også databeskyttelsesrådgiver blandt andet i Familieretshuset. Og jeg kommer egentlig oprindeligt med en baggrund fra Forsvarets Efterretningstjeneste, hvor jeg har siddet som trusselsanalytiker i en årrække. Det vi skal nå igennem i dag, det er en lille smule selvfølgelig om introduktion til det her den her nye forordning. Lidt om baggrunden, lidt om formålet og lidt om, hvad det betyder for de virksomheder, der er omfattet. Så snakker vi selvfølgelig lidt om, hvornår er man egentlig overhovedet omfattet af lovgivning, og hvad betyder det for forskellige omfattede enheder. Så er der nogle tekniske minimumskrav, og så er der nogle krav i forhold til det, der ligger omkring, var jeg lige ved at sige, altså governancen og den leverandørstyring og den risikostyring, der ligger indover. Så skal vi bruge en hel del tid på at snakke om, hvordan kan vi i hvert fald gå til den opgave, og noget omkring next steps i forhold til at sige, men nu har vi jo så præsenteret det her for vores beslutningstager, og nu bliver vi simpelthen nødt til at komme videre i processen, så vi ikke står her og bliver enige om, at det er der også træls, det er kommet, men vi har faktisk ikke nogen egentlig handlingsplan for det. Selve præsentationen her i dag er med udgangspunkt i det, der hedder lovbekendtgørelse, den danske implementering. Det er jo en EU-forordning, kan man sige, og det betyder i virkeligheden bare, at når ting er en forordning, så skal vi videreføre de krav, der ligger i selve forordningen, og så kan man så bygge ovenpå, og det er vi jo berømte for herhjemme, altså at skærpe det egentlige forordning. Det har man selvfølgelig også valgt at gøre i det her tilfælde. Men når det handler om lige præcis noget som maskinforordningen, så plejer man at være sådan forholdsvis stringent omkring det, fordi, og det kommer vi tilbage til senere, men det har noget betydning for, hvad kan vi importere og eksportere, og hvem er det i virkeligheden, som kan være en del af det her. Teksten fra forordningen er selvfølgelig endelig og finder anvendelse fra januar 27. Så maskinforordningen, eller MR her fremadrettet, er udformet af den tidligere maskindirektiv fra 2006, altså
små 20 år gammel, ikke længere er tidsvarende i forhold til den teknologiske udvikling, vi har set inden for maskinfremstilling. Det er i særdeleshed i forhold til selvfølgelig digitaliseringen og de cybertrusler, der korrelerer dermed, men også den teknologiske udvikling inden for sådan noget som AI og selvlærende robotter. Og det er jo noget, vi ser meget af, især det her med AI lige nu, men også igennem de sidste mange år har set mere og mere af, altså det her machine learning, der ligger i de her selvlærende robotter, man bruger især til produktionsindustrien, eller fremstillingsindustrien. Så det er skærpede krav, fordi maskinerne i stigende grad er forbundet til hinanden og til internettet, ikke mindst det, vi kalder Industri 4.0. Og formålet med maskinforordningen er at sikre, at maskinen i sådan en makroterning er lige så sikker imod digitale angreb, som den er imod fysiske ulykker. Og det siger også noget om sigtet med forordningen, som er flerdelt. Altså der er både noget i forhold til det omkringliggende samfund, og der er noget omkring beskyttelse af de virksomheder, der anvender de her maskiners forretning, men i særdeleshed så er der altså et fokus på operatørernes sikkerhed. Og så er det, som jeg startede med at sige, at maskinforordningen skal selvfølgelig læses i sammenhæng med henholdsvis NIS2-direktivet og det, der hedder Cyber Resilience Act, eller CRA. Fordi alle tre lovgivninger stiller simpelthen både krav til fabrikanterne, importørerne og distributørerne af net- og informationssystemer. Og når vi snakker om særligt NIS2, så stiller det også nogle krav til slutbrugerne. Og det gælder både i forhold til det at udvikle eller fabrikere eller importere de her maskiner, men det gælder i særdeleshed også i forhold til den efterfølgelse af forpligtelser i forhold til vedligeholdelse. Det, der måske er en af de helt store ting her, det er det, der hedder CE-mærkning. Det er sådan, så alle maskindele skal CE-mærkes, og det er i virkeligheden fabrikanternes erklæring om, at en maskine opfylder alle de relevante krav i forordningen, herunder de grundlæggende sundhedskrav og sikkerhedskrav i relation til cybersikkerhed blandt andet. Og det betyder sådan helt grundlæggende set, at en maskine må ikke bringes i omsætning eller tages i brug, hvis den er omfattet af forordningen, uden at den er CE-mærket, og at der er den korrekte dokumentation. Og det her krav omkring korrekt dokumentation skal forstås som et krav om omvendt bevisbyrde. Vi skal simpelthen medtage den korrekte dokumentation, ellers er CE-mærkningen ikke gyldig. Og hvorfor er det så vigtigt? Det er simpelthen super vigtigt, fordi ellers må vi simpelthen retligt ikke sælge maskinen. Og jeg kan næsten ikke understrege, hvor vigtigt det er for maskinfabrikanter, altså at vi må ikke tage maskinen i brug, medmindre det er, den er CE-mærket korrekt, og altså vi har en rigtig dokumentation for eksempel cybersikkerhed. Men meget vigtigt, så må kunderne faktisk heller ikke tage maskinerne i anvendelse. Så det bliver simpelthen selve definitionen af license to operate her. Hvis vi ikke er i stand til at CE-mærke vores maskiner fra senest januar 2027, så kan vi simpelthen ikke sælge dem, og der er ikke nogen, der lovligt må købe dem. I mange tilfælde så er det sandt at sige, at der er tale om selvcertificering, når vi snakker om de her CE-mærkninger. Det er selvfølgelig retlige forpligtighed. Til gengæld så er der i relation til selvlærende maskiner og AI-maskiner krav om en ekstern godkendelse fra, i det her tilfælde, Sikkerhedsstyrelsen. Og den der kompleksitet, der ligger i det, er noget, man som i hvert fald maskinfabrikant, men også som potentiel kunde skal være super opmærksom på, fordi det er jo en forsinkende led i hele processen. Så når er man egentlig omfattet? Jamen, maskinforordningen gælder i virkeligheden alle fabrikanter, importører og distributører, som udgangspunkt i hvert fald. Så det er i virkeligheden hele værdikæden bagudrettet. Og hvornår er det, så man i virkeligheden er fabrikant? Det er jo selvfølgelig vigtigt her. Men den, der ændrer en maskine eller et relateret produkt væsentligt, betragtes altså som fabrikant. Og det betyder i praksis, at hvis man eksempelvis tager en PLC eller en HMI, altså en Human Machine Interface, eller en Programmable Logical Computer,
de computer, der styrer de her maskindele, og omprogrammere den. Man kunne tage en PLC fra Siemens eller fra ABB eller lignende, og omprogrammere den, så den passer til den maskindel, man selv har, jamen så er man simpelthen omfattet af maskinforordningen, selvom man ikke selv har lavet PLC'en eller HMI'en. Og det betyder jo så også, at kravet gælder den anden vej. I forhold til de tekniske minimumskrav, så er adgangskontrol og beskyttelse mod uautoriseret adgang i OT-systemer simpelthen en af minimumskravene. Så det er en af de ting, man skal kunne bevise, at man har taget stilling til og har implementeret. Og regelmæssig sikkerhedsopdatering, altså sårbarhedsstyring og overvågning af systemerne, det er også en del af minimumskrav. Så i praksis så betyder det jo selvfølgelig, at den her maskindel skal simpelthen kunne lave en logopsamling, så den kan detektere anormal adfærd og melde tilbage, hey, der er noget undervejs her. Og der skal være muligt at identificere, hvilket software, der er installeret, og maskinen i sig selv skal gemme oplysninger om ændring af software mindst et år, og bagudrettet i forhold til vores centrale system, der skal den gemme det i mindst 10 år. Og så er der simpelthen krav om, at der skal være adskillelse, altså logisk og fysisk separation imellem udvikling, test og driftsmiljøerne. Så i forhold til risikovurdering skal der etableres, som der jo, vi kender mange andre steder i lovgivningen, af passende foranstaltninger, og i praksis betyder det jo, at der arbejdes efter, som jeg sagde før, det her princip om omvendt bevisbyrde. Det betyder også, at en risiko defineres som en sandsynlighed for, at en trussel udnytter en sårbarhed til en negativ konsekvens. Og den negative konsekvens, som jeg sagde før, skal så måles op imod den negative konsekvens for forretningen, den negative konsekvens for operatøren og den negative konsekvens for det omkringliggende samfund, i det her tilfælde nok defineret mest som kunder og samarbejdspartnere. Så når vi laver risikovurderinger, så skal vi kigge på trusselsvurderinger, hvad kan gå galt, sårbarhedsvurderingerne, hvor sårbare er vi over for det, og konsekvensvurderingerne er også, hvor galt går det, når det går galt. Og jeg vil give et godt eksempel. Der er ca. 9.244 maskinfabrikanter i Europa, og sidste år blev 273 af dem mindst kompromitteret af ransomware, og ud af de kompromitteringer, vi havde, der var cirka 80% af dem forårsaget af de samme 4 grupper, altså de samme 4 ransomware-familier. Så det at tage de TTP'er ind og se på, jamen kan vi i virkeligheden imodstå det, det er noget af det, vi skal arbejde med, når vi skal leve op til maskinforordningen. Og det betyder jo blandt andet, at de her tests er en meget vigtig del af selve dokumentationspakken, altså at vi kan dokumentere, at vi lever op til de krav, der ligesom er lagt ind den vej igennem. Vurderingerne skal, som jeg sagde før, altså forholde sig til de her forskellige parametre. Det er ikke nødvendigvis sandsynligheden, vi så arbejder med, men vi arbejder i hvert fald med konsekvensdelen deraf. Og folder vi det helt ud, så ser det sådan cirka sådan her ud. Over til venstre, der har vi noget sårbarhed, og det handler lidt om vores arbejdsgang, vores tekniske sekretariat op, og selvfølgelig vores leverandører. Og ved siden af det, der har vi vores trusler, og i den forbindelse altså intentionen om at forrette skadesvirkningen, og en kapabilitet, forstået som kapaciteten til at forudsætte angreb. Så hvis noget sker meget ofte, så er det selvfølgelig mere sandsynligt, at det finder indvirkning, end sker meget sjældent. Så det er altså både evnen til at forrette angreb, altså hvor dygtige er vi, men også hvor mange angreb kan vi simpelthen forrette. Så er det en procentmæssig indvirkning, kan man sige, og er det noget, vi har set før. Så har vi konsekvensen over i den anden side, det er selvfølgelig den potentielle skadesvirkning. Det her, vi snakker om piger og siger og bier, altså de her forskellige parametre i forhold til, hvad er indvirkningen. Og så har vi resiliensen til sidst, og det er jo selvfølgelig både vores udbedringsevne og vores evne til at absorbere tab, altså resistensen ud i det, og måske også evnen til at erstatte nogle af de komponenter, som kan gå tabt. Men det kan selvfølgelig være rigtig svært at give folk armene tilbage, hvis maskinen klipper dem af.
Så derfor så skal vi være meget opmærksom på, hvem det er, vi tager en risiko på vegne af. Er det en risiko på vegne af forretningen? Er det en risiko på vegne af operatøren? Det tænker jeg er rigtig svært. Eller er det en risiko på vegne af kunderne eller samarbejdspartnere, altså det omkringliggende samfund? Og det betyder selvfølgelig også, at vi overfor kunderne som maskinfabrikant er ansvarlig for sikkerheden blandt vores egne leverandører. Det ligger både i NIS2 og selvfølgelig også i KRAR, men det ligger altså også som en del af maskinforordningen her. Og det gælder i virkeligheden både projektleverandører og leverandører af komponenter og software. Og der tror jeg, at det er super vigtigt, at vi får nogle forskellige sikkerhedsgrupper indarbejdet, så vi kan leve med det i praksis. Det vil sige, at vi har nogle grønne leverandører, som måske ikke har adgang til dokumentation for kunden, men som leverer support til kunden. Vi har nogle gule leverandører, som måske har fat i nogle af tegningerne, eller har fat i nogle af specifikationerne. Og så har vi nogle røde leverandører, som simpelthen enten har systemadgang, eller som leverer vigtige komponenter. Det kunne være PLC'erne, som vi snakkede om før, eller det kunne være samlede maskindele, eller det kunne være softwarekomponenter til vores maskindele. Og på den måde ligesom få stillet et differentierende både kontrolregime, men også krav om sikkerhed i net- og informationssystemer og den leverance, de måtte have imod os. Fordi ellers så dør vi simpelthen. Hvis alt skal være lige vigtigt, så er intet vigtigt. Og som jeg sagde så her, det er ud fra en risikobaseret tilgang. Vi bliver simpelthen nødt til at kunne bevise, at det er nogle betragtninger, vi har gjort os forud for, at det er gået galt. Og når det så går galt, så kan vi sådan på en rimelig og fornuftig vis forklare kunderne, hvordan gik det galt, og hvordan nåede vi hertil. Kigger vi ned i NIS2, og jeg lovede, at der kom noget NIS2, jamen så er en af de elementer, som ikke er nævnt hverken i KRAR eller i maskinforordningen, men selvfølgelig som stadigvæk finder anvendelse for den her sektor af fremstilling af maskindele i forhold til det, der hedder maskindele i øvrighed, jamen det er her, at NIS2 eksempelvis finder anvendelse. Så det er, at ledelsesorganerne godkender de foranstaltninger til styring af cybersikkerhedsrisici, som enhederne har truffet med henblik på at overholde artikel 21. Det er de tematiske minimumskrav i NIS2, og det er altså også kravet om en risikobaseret tilgang i henhold til NIS2. Fører tilsyn med gennemførselen, altså gennemførselen af foranstaltningerne, af det vi har sagt, at vi vil have rollebaseret adgangsstyring, jamen det er rent faktisk også bliver til noget. Og kan gøres ansvarlig for enhedernes overtrædelse af forpligtelserne i nævnte artikel. Og det er selvfølgelig de tematiske minimumskrav, som ligger i artikel 21, der er snakker om her. Og det er en personlig sanktionering, vi er ude i, som de fleste nok har stødt på i nogle omgange, når vi snakker NIS2. Og så nede i stykke 2, at vi er forpligtet til at følge kurser, således at man opnår tilstrækkelige kundskaber og færdigheder til at kunne identificere risici og vurdere metoderne til styring af cybersikkerhedsrisici. Og meget vigtigt her, den indvirkning, de har på de tjenester eller den leverance, der er af enheden, altså af fabrikanten, af maskinerne. Der er 2 vigtige elementer her. Det første vigtige element, det er, at vi snakker om taksonominiveauet i selve kompetenceniveauet hos medarbejder eller hos ledelsen, og det er simpelthen kompetencen til at kunne vurdere metoderne. Så det er et forholdsvis højt kompetenceniveau, eller taksonominiveau, om man vil, vi er ude i her, og det betyder også, og det er selvfølgelig designet til, at der ikke er nogen, der kan stille sig op bagefter og sige, det forstod jeg ikke, eller det vidste jeg ikke, eller han sagde jo, det var godt nok. Nej, altså ansvaret ligger helt og holdent hos ledelsen. I praksis så betyder det, at vi skal have skabt de rigtige rammer for arbejdet. Det betyder, at oppe i toppen, hvor vi har direktionen, hvor vi prioriterer og tildeler ressourcer og mandat og definerer, hvad er det, vi egentlig forsøger at opnå her, jamen der former vi nogle strategier. Og de strategier skal så omsættes ned i ledelseslaget, eller i GSC, eller hvor de nu bliver omsat,
Typisk vil det være på sikkerhedssiden i CISO-niveauet, vi snakker om her. Der styrer vi, analyserer vi og definerer de standarder, vi arbejder med. Altså ledelsen skal ikke forholde sig til, om vi arbejder efter HID eller DID standard. Standarder skal vi snakke om lidt senere i forhold til, hvordan vi løser maskinforordning, eller kan gå til opgaven med maskinforordning. Men det bliver altså til de politikker og kontroller, som skal implementeres nede i det operative niveau, nederst, hvor vi altså handler og træner og håndterer både drift og hændelser. Og jeg tror, det er meget vigtigt at sige, at det her med hændelser formodes at finde anvendelse nede i det operative lag. Og det er simpelthen et spørgsmål om, hvad tempo foregår tingene i. Vi skal helst ikke ud og skifte standard, eller politik, eller kontroller hver måned, eller hver minut. Vi skal helst finde et taktisk niveau, hvor at det er noget, der holder i en månedsperiode ad gangen, eller månedsvis periode ad gangen. Omvendt så betyder det også, at set nedefra i forhold til det operative niveau, så er det de logs og målinger, altså hvor mange stumper har vi, hvad for nogle stumper har vi, altså hvad for en bestykning har de, hvad er det for nogle kunder vi har, hvad er det for nogle, altså hvor mange er der, og hvad for nogle sårbarheder har vi. Alt det her med logs og målinger, det skulle meget gerne blive til det, vi omsætter op på det taktiske niveau, til risikovurderinger og analyser, og i sidste ende selvfølgelig også anbefalinger op til ledelsen om, at enten er vi på ret kurs, eller også bør I korrigere. Og så for at indeholde det her krav i NIS 2, især i forhold til at søge tilsyn, altså ledelsen skal føre tilsyn med området, jamen så er der simpelthen en tilbagevendende, at man skal føre tilsyn med, at det her det rent faktisk sker. At direktionen så næppe kommer til at føre tilsyn i egen høje person, det er jo så, hvad det er, men der må man jo så gå ud i byen og finde nogen, der kan hjælpe med at gøre det, om det er en revision, eller det er en DPO, eller det er en third line funktion på en anden vis. Det er sådan set sagen uvedkommende. Men der skal altså være en eller anden uafhængig funktion her, der kan føre noget tilsyn. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at der er ingen offentliggjorte harmoniserede standarder endnu for maskinforordningen. Til gengæld så er der givet et mandat til at udforme en sådan formel standardisering. Og det betyder også, at vi på et eller andet tidspunkt får en DIN-standard, der ligesom harmoniserer de her krav. Men indtil den er der, så er det den standard, der tages udgangspunkt i det her arbejde, den der hedder 62443, er klart den primære reference ramme både i forhold til krav og i forhold til maskinforordninger. Og ICE 62443 er nok den mest anerkendte standard inden for OT-sikkerhed, og den arbejder med en række funktionelle krav fordelt i en række forskellige faser, illustreret her til højre. Igen så er det på baggrund deraf opdelt i 4 grupper, og hvor man kan sige, at del 1 og del 1 er sådan metoder og begreberne, og definerer de forskellige zoner, context og security levels. Det vender vi lige tilbage til. Men det giver ligesom sproget, om man vil, og del 2 at definere så de politikker og change det auditspor, der skal være med roller og proces og drift osv. Nede i del 3, der snakker vi om systemkrav, den arkitektur, der ligesom er indkørt, og nede i del 4, der er det altså komponentet eller produktet, vi snakker om. Og der kan man sige, at det, der typisk vil være nødvendigt, hvis man ikke selv laver sin PLC'er eller HMI'er, det vil være, at man det vil være for dem nede i 4'eren, at kravene til Siemens Gamesa eller andre måtte ligge, og så er det altså 2'eren og 3'eren, man selv skal tage udgangspunkt i. Meget vigtigt i den forbindelse, der er de her 4 forskellige sikkerhedsniveauer. Sikkerhedsniveau 1-4 er baseret på, hvilken trussel som en system skal kunne modstå, altså ikke en simpel score. Det er altså en
trusselsbaseret tilgang. Og hvis vi spoler tilbage og husker på, hvordan det bare vi definerede risiko, så giver det i den forbindelse også rigtig god mening, at vi siger, at en risiko er sandsynligheden for, at en trussel eller en sårbarhed til en negativ konsekvens. Og så er det egentlig lige meget om det er for de registrerede, eller for det omkringliggende samfund, eller for forretningen selv. Og så er det sådan ligesom sådan en fold-ud-model, om man vil, at for hvert de her security levels dernedad, jamen så kommer der simpelthen flere kontroller ude i de her 7 funktioner, eller functional requirements. Og pointen er selvfølgelig, at man kan vælge det security level, eller den target, som man skal have. Så når man når ned i det her med security level, så betyder det simpelthen, at inden for de forskellige zoner af den maskinedel, vi har her, der kan man vælge forskellige security levels. Så hvis vi kigger op i zone A, jamen så er der valgt security level 2, og så går det igennem en DMZ-zone med nogle kontroller, hvor der så er det security level 2, og ude i B'eren, der er også valgt 2, og nede i 3'eren er der så valgt security level 3 i det her tilfælde. Men det er jer, der skal nå frem til, hvad for et niveau er nødvendigt, og det er selvfølgelig noget, vi skal have en upfront samtale med omkring, sammen med særligt kunden. Og hvis vi skal tage det så vidt, så kan vi snakke om, hvor mange ressourcer går der ind i at lave det her. Jamen for hvis du kunne sige, at security level 1 vil koste 1 fisk, så vil security level 2 nok koste 2 fisk, og så vil security level 3 nok koste 6 fisk, og så vil security level 4, altså det højeste, nok koste et eller andet sted omkring 8-12 fisk. Så der er altså en væsentlig forskel i rent ressourcemæssigt i, hvor mange ressourcer går der ind i at lave de forskellige security levels, og derfor giver det også rigtig god mening, at vi ikke bare slår alt over en kamp. Så når vi snakker om next steps, så bliver vi altså nødt til at definere en eller anden form for plan. Altså hvad havde vi forventet, vi skulle opnå her i relation til kunden? Og der kan man sige, det jeg vil foreslå, at man gør 99% af gangene, det er simpelthen, at man starter med en eller anden form for gap-analyse. En eller anden form for oversigt over, hvad er det, vi forventer at få ud af det her i dag? Hvad er det, der kommer? Hvad er vores nuværende niveau, og hvad er deltagen ud imod det kundekrav, vi eventuelt må imødese? Og så kan vi jo gå videre ned og sige, men har vi det rigtige udviklingsregime? Og forholder vi os til de her 7 funktionelle minimumskrav? Er der rollebaseret adgangsstyring? Er der MFA? Er der whatever det nu er dernede? Altså begynder simpelthen, lige så snart vi folder hver af de funktionelle områder ud, så begynder der at sprede sig en liste af krav dertil. Og så som jeg sagde før, så skal der være adskillelse mellem udviklingssporet, driftssporet og testsporet, så det tænker jeg ikke er så overraskende. Men det betyder i praksis i virkeligheden bare, at vi bliver nødt til at kigge på, jamen har vi fysisk og logisk adskillelse mellem de 3 områder? Hvad er det for nogle ting, vi måtte have, og hvad er det for nogle ting, vi ikke måtte have? Og hvis vi eksempelvis mangler for at kunne lave security level 1, eller security level 2, eller security level 3, jamen så må vi også gå tilbage i forretningen og finde ud af, hvad vil det kræve at nå derhen? Altså både i tid, men også i ressourcer, fordi det har en frygtelig masse at sige omkring prissætningen. En af de ting, man skal huske på, når vi kommer ned i eksempelvis driftsregimet, det er, at når vi snakker om Cyber Resilience Act, så er der et krav om, at man som fabrikant skal blive ved med at stille sikkerhedsopdateringer til rådighed. Og det kommer selvfølgelig til at have en kæmpe indvirkning på, hvad er det for en pricing, vi ligger og kigger ind i. Altså, hvornår er det i virkeligheden, at det er en god forretning for os som fabrikant at sætte noget på markedet og sige ja tak til tilbud omvendt som kunde, og hvornår er det, vi måske skal skrue lidt på knapperne og sige, har vi helt forstået hinanden? Der er heller ikke nogen, der er interesseret i at have en leverandør, som så i sidste ende viser sig ikke kan levere CE-mærket eller rettere komponenter, der kan opnå CE-mærkning, og så lige pludselig slet ikke kan man tage maskinerne i brug. Det tænker jeg også bliver en dårlig dag på kontoret. Så den går ligesom begge veje, kan man sige, og begge parter har en investeret interesse i at sikre sig, at når de andre siger, at vi har styr på det, så ser vi også
beviset for, at de har styr på dem. Så skal der selvfølgelig laves risikovurderinger, og det handler både om, at vi får som igen beskrevet metoden, og det er nok her, hvor mange maskinfabrikanter har det rigtig, rigtig svært, men altså også importører og distributører, der har det rigtig svært. Det er, fordi vi simpelthen ikke har den her second line funktion, der er nødvendig for at kunne bedrive risikovurderinger og holde dem ved lige. Altså simpelthen sige, men er det stadigvæk tilsvarende? Og tilsvarende, så er det nok også de færreste maskinfabrikanter herhjemme, der har en risikobaseret tilgang til leverandørstyringen. Altså simpelthen kan gå ind og aktivt forholde sig til både leverandøren og leverancen i relation til både vores egen indvirkning i forhold til de registrerede operatøren, og så i forhold til vores slutkunder. For vi skal jo huske at tage hele leverance eller hele værdikæden med, når vi foretager de her risikovurderinger. Godt. Jeg tænker, vi er ved at nå til vejs ende, i hvert fald i selve præsentationen. Og jeg vil her afslutningsvis spørge, om der er nogen, der har spørgsmål til det gennemgåede materiale eller til selve forordningen. Hvis der ikke er andre, der har spørgsmål, så kunne jeg godt Ja, kom Carsten. Kom glad. finde på. Tak, David. Bare fræk spørgsmål, bare sådan direkte. Ja, jeg springer bare ud i det. Der er ingen grund til. Vi er jo kun 4. Ja, lige præcis. I forhold til dokumentation her, Declaration of Conformity, i hvor høj grad skal man også, du var lidt inde omkring det i forhold til maskindirektivet, men i hvor høj grad skal man levere dokumentationen med? Det skal leveres med i relation dertil. Man kan sige, vi skal selvfølgelig ikke forklare omkring vores egen brudpolitikker og hvordan det er, vi regner med at reagere, hvis det er, vi kommer under angreb, altså vores egen sårbarhed, om du vil. Men vi skal simpelthen beskrive, hvad er det for et sikkerhedsniveau, vi har lagt ind, og hvordan skal det forstås. Altså, så sikkerhedsniveau, ja, men skal man også skrive, hvilke metodikker man har brugt for at opfylde kravene? Altså, det vil jo nok under alle omstændigheder være en god idé, Carsten, var jeg ved at sige sådan helt lavpraktisk, så begynder vi at få en rigtig masse spørgsmål. Men lige så snart vi siger, at vi har valgt 62443, og vi har valgt det her security level for den her, så tænker jeg, at ChatGPT kan gøre meget ved det for modtageren. Ja, altså, men det kan jo opfyldes på mange forskellige måder. Altså, jeg er jo sådan lidt, jeg er jo bekendt med, nu for eksempel Siemens, der de fortæller bare, hvad de opfylder, og hvad de ikke opfylder, når vi snakker 62443, og så skal de levere et eller andet form for dokumentation eller sandsynligheds, at systemejeren kan dække det, de ikke dækker. Sådan har jeg forstået det. Og det er det samme niveau, vi taler om her. Vi skal finde den her delta imellem. Hvad gør du, og hvad gør jeg, og jeg gør det her. Og der er du nok også interesseret i rent faktisk at være sikker på, at de andre forstår det. Ja, okay. Så det er et dokumentationsniveau, der skal benyttes til at fortælle, hvad vi har gjort, men den rent faktiske, hvordan vi har opfyldt kriteriet, det er noget, man kan gemme i skuffen, indtil at der er brug for det. Indtil der er nogen, der kommer og siger, jeg skal lige se den, ikke? Ja, det er fair nok. Selvfølgelig. Og så kan man sige, hvis du har de her selvlærende robotter, eller har AI-teknologi involveret, Carsten, jamen så er der jo det her eksterne krav. Der kommer du til at fremlægge det hele. Okay. Altså det er simpelthen Sikkerhedsstyrelsen, der går ud og foretager en godkendelse, inden den kan sælges. Det er selvfølgelig også noget, du skal tænke ind, ikke? Altså der er simpelthen en tidsinterval der skal tænkes ind i, hvornår er det, vi skal have Sikkerhedsstyrelsen ind over, for når vi først er klar til at producere maskinerne, så er vi nok også interesseret i, at de kan sælge sådan ret hurtigt derefter. Ja, okay, ja, den er ikke lige helt, den fik jeg måske ikke 100%, men okay. Nej, men det er mere for at sige, at der er noget sådan timingsmæssigt, det er, ikke? At hvornår har du lyst til i virkeligheden at være klar til at gå ud og få afleveret det her produkt. Du skal jo have det sådan, så andre forstår det, at vi helst skal men det er fordi, svare på alle nogle dumme spørgsmål. Er det fordi, at du tænker lige snart, det er maskiner, og i den her kategori, så skal der en extern auditor på for at få godkendt
Eller hvad? Det ligger simpelthen i forordningen, at hvis det er lige præcis den her type teknologi, altså selvlærende robotter eller AI, så skal der simpelthen være en myndighed med indover. Okay. Så der er noget, og jeg ved ikke, om du har været den vej forbi, men Sikkerhedsstyrelsen, de sadler sgu ikke lige samme dag, som de rider. Okay, ja, det er i orden. Yes, ja, men det er der mange, der ikke gør. Men sådan er det. Og nok også af gode grunde. En statslig styrelse, ikke? Det kan jo godt tage lidt ekstra tid. Yes. Jeg vil lige lade andre komme til, hvis det er sådan, vi kan se, at Lyng har et kommentar. Ja. Det synes jeg kan være et tilfælde. Så jeg siger god weekend, og så ses vi senere. Ja, okay, David. Jeg havde bare spurgt, om du kunne sige lidt mere om maskinforordningen i forhold til CIA. Jeg tror, vi sprang lidt hurtigt hen over det. Jamen, altså, vi har snakket om det her de næste 6 timer, hvis der er nogen, der virkelig synes, det er interessant. Jamen, det synes vi virkelig, det er interessant. Ja, men jeg ved det godt, men det er jo derfor, jeg meldte jer på, og det er også godt. Hvad hedder det, Lyng? Altså, hvis du siger, at det er jo fuldstændig ligesom alt muligt andet. Når man er omfattet af en lovgivning, og der kommer noget speciallovgivning, så i det omfang, at speciallovgivningen ikke forholder sig til forholdene, så gælder hovedloven jo, ikke? Og der er det simpelthen sådan, så at i Cyber Resilience Act eksempelvis, der er man meget tydeligt omkring, jamen, hvad skal der være af sikkerhedsopdateringer eksempelvis? Altså, i hvor lang tid skal vi forholde os til det her? Og det er jo så en periode på minimum 5 år, eller indtil det er end of life, det her, når vi snakker lige præcis de her maskindele her. En anden element, der kunne fremhæves som samspillet mellem Cyber Resilience Act og og maskinforordningen, er jo kravet om, at man skal kunne dokumentere de enkelte dele, altså de enkelte bruddele i processen, så når trusselsbilledet ændrer sig kraftigt, jamen så skal vi simpelthen kunne følge med. Vi skal simpelthen kunne følge med og opnå det samme sikkerhedsniveau som før, og det er jo der, hvor det bliver super vigtigt, at vi får indregnet den pricing, fordi vi skal simpelthen overvåge det. Husk på, security levels i 62443 er defineret ud fra, hvad for en kapabilitet eller kapacitet, vi kan imødegå som enhed. Og hvis det lige pludselig er, at det falder bort, jamen, så bliver vi simpelthen nødt til enten at trække nogle produkter hjem, eller i hvert fald lave en opdatering af enten noget firmware eller noget lignende. Yeah. Ja, sagde hun så. Det lød som om, at opgaven blev større. Det gjorde den også. Det jeg tror, der er at sige om det, det er, Lyng, at vi kommer til og på en anden måde end tidligere måske, at skulle beregne, at vi skal drifte det. Altså vi skal drifte det rent softwaremæssigt, og det gælder i virkeligheden både for maskinforordningen og for Cyber Resilience Act. Så hvornår vi slipper det, og hvad for en aftale vi har med vores kunder, bliver lige pludselig super vigtigt. Ja, jeg tror, jeg havde håbet, du kunne sige et eller andet om, hvis man i forvejen arbejdede med CIA, hvad var så ekstra? Hvad var så deltagen dertil? Ja. Altså, okay. Men en af deltagerne i forhold til, imellem Cyber Resilience Act og maskinforordningen, det er jo det her CE-mærkningskrav. Altså simpelthen, vi skal tænke det ind på den måde, og så er det den grundlæggende betragtning. Skal det ikke også det CIA? Ikke på samme måde. Vi skal jo ikke forbi Sikkerhedsstyrelsen og have det godkendt på samme måde, hvis det er de her specifikke de her specifikke teknologier, vi snakker om. Men altså, hvis det er kritiske eller vigtige produkter, så skal de forbi et bemyndigende organ. Det kan være lidt det samme. De arbejder lige langsomt. Det tænker jeg, det er sådan en kendetegn ved tilsynsmyndigheder. Det der er at sige om det, Lyng, er jo helt konkret. Jeg vil have det lige før. Vi bliver simpelthen, hvordan skal jeg næsten sige det? Det krav, der gælder i maskinforordningen, tager rent konsekvensmæssigt udgangspunkt i operatørens sikkerhed. Det er simpelthen kernen af det.
hvor at i Cyber Resilience Act, der kernen er det ikke det samme. Altså Cyber Resilience Act handler om, hvordan beskytter vi det omkringliggende samfund, og maskinforordningen er altså primært tænkt til, hvordan beskytter vi operatøren. Vi må simpelthen ikke kunne manipulere med maskinen på en sådan måde, så den bliver farlig for operatøren. Det er kernen af maskinforordningen i forhold til Cyber Resilience Act. Så det er selvfølgelig mere specialiseret, ellers hedder det heller ikke maskinforordning, men det er også med et andet udgangspunkt, om du vil. Ja. Skal du også på, Andreas, eller skal vi sige, det var det? Jeg har et enkelt spørgsmål mere, hvis det kom, kan lade sig gøre. Ja, altid. Jeg oplever... Jeg oplever, at eller jeg hører, at maskinforordningen, den har 2 måder at argumentere sig på, enten igennem 62.443 eller igennem et eller andet, som jeg ikke har kigget på. Det var den her harmoniserende standard, der er undervejs. Okay, så det er den, der var i høring her i februar, start februar. Yes. Var det der, den kom ind, eller den var der ikke før? Nej, okay. Altså, det er jo det der med men det var det her mandat, der blev givet. Ja, lige præcis. Men scoren, altså security level, er jo det samme. Altså det er, Carsten, i 9/10, så er det det samme. Yes, okay. Og hvis du allerede arbejder efter 62.443, så vil jeg opmærksom på det, inden det er, jeg kaster mig ud i at prøve at korrigere det, så det ligner noget andet. Ja, det er jeg med på, men der er jo også nogle... det var mere i for høj grad, at man skulle kende det andet. Jeg hører, at nogen de har lidt et ben i hver lejr, fordi deres portefølje af produkter, de rammer lidt forskellige, og ikke alle skal ramme de 2. Ja, lige præcis. Og så der kunne det godt tænke sig at sænke det. Og så er det spørgsmålet, er det relevant, eller er det en papirtiger mere, end det er gavnligt, eller ændrer det, sænker det barn, for eksempel? Det kunne man også stille spørgsmål. Nej, det siger du ikke. Okay. Nej, du får ikke noget forværret. Du får bare noget mere, Carsten. Værsgo. Tak. Ja, men det er faktisk derfor, jeg siger, er man meget moden, eller er man bare gået i gang sådan fornuftigt med 62.443, så hold for fanden kursen. Altså, du skal ikke slå ind på en ny bane, og så begynde at forsøge det igen. Fordi, ærligt talt, langt de fleste virksomheder, jeg i hvert fald har stiftet bekendtskab med, eller hvor jeg kommer, der har vi nogle andre mere grundlæggende problemer, vi forsøger at få fikset. Det kan jeg godt genkende til. Det er godt. Okay, altså, så jeg tror lige så meget også, det er et spørgsmål om, at man eksempelvis har noget teknisk og organisatorisk gæld, forstået på ting, som vi godt ved, vi burde gøre noget ved, men som vi altså ikke rigtig har fået gjort noget ved. Og så har vi måske måske ikke alle de funktioner eller kapabiliteter, om du vil, der skal til for eksempelvis at lave risikobaseret leverandørstyring. Og hvis vi ikke har det, så skal vi simpelthen starte der. Vi skal sørge for, at vi har de rigtige spillere på banen, ellers bliver det ukønt, det her gang fodbold, vi skal have gang med. Yes, jamen, jeg er godt med på, at man har brugt 20 år på at diskutere, om vi skulle have det, og det er måske der, man har sovet i timen, så nu kommer det, fordi nu skal du have det. Så yes. Ja, og der er det jo selvfølgelig med maskinforordningen en presbold af de lidt større, man siger, men ellers kan du så heller ikke få lov at sælge det. Og du må heller ikke bruge det. Yes. Så. Godt. Jamen, god weekend derude, og så håber jeg, at solen også skinner der, hvor I er. Det gør den. Tak. Godt. God dag.